Freja, hun vil gerne prøve at se, hvordan sådan en blodpille her, det virker. Og kan du klar, Freja? Ja. Ja, det er den i munden. Er du klar? Ja. Jo, den er ikke blød. Den gider ikke springe. Jeg kan ikke på hullet den. Det er jo bare meget hårdt for mig. Det gør jeg også, men det er sådan plastik. Det er gummi. Ligesom et tyggummi. Sådan der er det. Årh, vampyrblod. Oh. Og vi har en Dracula mere på besøg i dag, ligesom i går. Freja, hun vil gerne være klædt ud igen i dag, og det er jo fint nok, det måtte hun godt. Sminkefar her. Klokken den er 20 minutter over 7, og vi skal til at gøre os klar. Jeg vågte til klokken 5:30. Mons, vi har gul i Mons. Jeg er lige halløj, en mand i dametøj her. Jeg har sat Freja i skolen nu, som var pyren Dracula. Nu kører jeg hjem igen. Karl han valgte at stoppe klokken, ja det har jeg allerede sagt, 5:30 eller hvad fanden det var. Så jeg er meget træt, og det, eller jeg er ikke træt, men jeg er bare, I ved, det bumpet, når man har fået 4 timer søvn. Så man nu er, når man har fået 4 timer søvn. Og Karl han var også træt, så han sover derhjemme. Nu vil jeg køre hjem, vi skal til, hvad står dagen på i dag? Jeg skal have lavet noget spørg Kasper, der skal op i morgen jo, men jeg ved ikke helt, fordi at, jeg havde en idé om at lave noget sangværk eller sådan noget. Jeg ved ikke helt, hvad det ender med. Vi skal også til begravelse i dag ved min onkel, som jeg fortalte om tidligere i en vlog. Han skal bisættes i dag. Ja. Fucking travlt nu, mand. Jeg skal være til begravelsen lige om lidt. Louise og Karl var egentlig meningen, de skulle være med, men Karl han, ja, middagslur lurer og alt det kokser rundt, så hvad hedder det? Ja, så de var nødt til at hente efter, at vi har været til begravelsen. Jeg er sent på, jeg havde ikke en telefon med, eller hvad? Jeg nåede lige at komme i det her tøj her, fordi vi var, men det er en lækker historie. Jeg skal bare nå det op nu. Jeg har travlt. Så er klokken snart 18. Vi har været til gravøl. Vi har været til begravelse. Efter begravelsen, så hentede jeg Louise og Karl. Og så kørte vi over til gravøl. Så fik Karl lige en lille øller. Jeg skal lige nå hente noget rugbrød. Fordi vi skal over til Tiv nu her. Optage noget, jeg skal bruge til min spørg Kasper video, der skal op i morgen. Jeg har sygt travlt med den video. Jeg har ikke følt, jeg har haft tid den her uge. Eller idéer i det hele taget til noget som helst, jeg skulle lave, kan lave til den kanal. Det har jeg fået nu. Klokken 17, dagen før det skal op. Så er der rugbrød til lille manden. Åh, Kvind, du står i bare mave. Kvind, du filmer. Lad mig da have lov til at gå i bare mave derhjemme. Ja. Kan må jeg gerne tage noget tryk på det? Nej. Hvad er det, du sagde, jeg skulle sige? Du skal bare lige lave et take, hvor du siger. Ja, det gør jeg. Spiller vi nu. Så skikkert som muligt, ikke? Skikkert. Hvordan er det skikkert? Ja. Jeg er på vej på makken, for jeg skal have chili cheese. Super. Så har mig og Tiv lige optaget med sang. Hvor lang tid har du brugt på det? En time eller to. Og du har stadig ikke fået tøj på. Mit tøj er vodkap. Vi har optaget den, mens Tiv har været nøgen, og nu er vi oppe og optage en musikvideo. Hvis jeg bliver clickbaitet i den video, jeg slår dig ihjel. Det gør du nu. Nu er jeg kommet ud i bilen, som sagt, så kører jeg op på kontoret nu. Og så filmer jeg nogle kort klip på green screen, hvor jeg synger hele sangen. Jeg filmer det bare lige 3 gange igennem, og så skal jeg hjem og redigere det. Det her, det er mega bask, sådan noget mega... De hurtige ting her, det er nogle gange der, hvor det kan blive et. Der kan enten blive noget, som der bliver fucking fedt og mega populært, og alle ser det. Eller så er der ikke nogen, der ser det. Og jeg er pænt ligeglad. Jeg synes bare, det er sjovt, det her, når man bare lige får nogle spontane idéer, og så laver man det. Nå, men jeg skal op og optage videodelen nu. Så har jeg lige lavet mit eget setup her. Jeg fyrer bare det her lys, jeg har her inde på der. Filmer jeg der selv, så sætter musikken på. Og så optager jeg lige et par takes af det.
så er det dagen efter, det sidste I så. Klokken den er lige nu lidt over 10. Carl han ligger og sover om bagve. Louise kunne lige nu købe et hue til Carl, fordi vi kunne ikke finde nogen af de huer han har. Og vi er på vej til Aarhus nu. Jeg gik i seng lidt i 12 i går, fordi jeg var så færdig. Og jeg havde redigeret lidt, og så tænkte okay, jeg står op klokken 5 i dag, nu her i dag. Og så redigerer jeg videre. Så vælger Carl at stå op klokken 5 sammen med mig. Så fik jeg ikke lige lov til at redigere så meget lige den første time. Så gik han kold igen. Og så havde jeg bare redigeret på livet løs. Musikvideoen nåede op. Sådan, jeg nåede at uploade den en halv time før den skulle op. Klokken 9:30 har jeg uploadet den her nu. Og den er lige kommet op, for den er lidt over 10. Det er nok verdens hurtigste fremstillede musikvideo og sang. Jeg lægger et link til den her nede, der sidder i beskrivelsen. Men vi skal til Aarhus nu over og besøge Louises søster og hendes kæreste. Og så skal vi være lidt rundt derovre. Jeg har købt en alt for dyr hue. En hudlihud? Hvorfor hedder det ikke en hudlihue? Det skulle da være sjovere. Hvad skulle jeg med den? Skulle jeg tage den på, eller hvad? Så vi kommer til Aarhus, og lad os lige se her. Tyren her, han har sovet næsten hele vejen herover. Hej, Tyren. Er du stadig? Er du lidt mør? Har du sovet det meste af vejen? Carl Willy! Godmorgen! Jeg håber, der ikke er mad til dig derinde. Stor gris. Ja, kan du være sød og holde der? Ja, ja. Jo ikke. Jeg kan ikke, mand. Rådt nøje, så ligger der bare en hjort der. Nej. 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 Skal du finde, har vi noget rigtig kært? Ej, nej. Har du nøje på? Jeg er bange for, at det var lige om lidt. Det er bare direkte mod en. Hvad siger du? Vil du også se den? Ja, ja. Det er ikke far, der siger lyd. Kan du også sige sådan, Carl? Nej. Det er rigtig godt, skat. Se, Carl, det er en hjort. Eller en, det er en ty, det er en tyr. Det er en giraf. Var den okay, eller? Er den godkendt? Favorit hjem. Starter rutevejledning. Hjem.